step back, we ginger, killing my vibe. Dressed up in the finest things. Well, please hold your tongue, don't say a damn thing. See your iPhone camera flashing. Please step back, it's my style, you're cramping. You here for long, oh no, I'm just passing. Do you wanna drink? Nah, thanks for asking. Ooh, nah, nah, yeah. Don't act like you know me, like you know me. Nah, nah, yeah. I am not your homie, not your homie. Ooh, nah, nah, yeah. Don't act like you know me, like you know me. Nah, nah, yeah. You don't know me, okay. Så må I meget gerne trække ud af dansegulvet, så vi er klar til at starte det her med alt præcis. Tak skal I have.
And now, folks, so that you too may learn to hit that jive, let me give you a simple explanation of fundamentals. Mine damer og herrer, rigtig hjertelig velkommen til Danmarks ubestridt største dansarrangement, Danmarks mesterskaberne i disco og hiphop 2018. Er I klar? Er I sikkert helt klar? Fantastisk. Tag rigtig godt imod et kor af dommere, 20 dommere, vi har fundet rundt omkring i Europa. Dommerteam nummer 1, tag godt imod Ilja fra Makedonien. Jasmina fra Bosnia. Sabinjev Junior from Poland. Fra Danmark, tag godt imod Gry Thorstensen. Hun har taget fans med, ikke dårligt. Og tag godt imod Julie Kræsing, ligeledes fra Danmark. Dommerteam nummer 2, Emilia fra Makedonien. Makedonia, Emilia, yeah, thank you, welcome to the dance floor. Velkommen til Thomas fra Bosnia, Tjomija fra Bosnia. Paulina fra Polen, welcome to the dance floor. Fra Herning, Liv Nielsen. Tine Hansen, ligeledes fra Danmark, Kongeøen. Dette var dommerteam nummer 2. Det er dommerteam nummer 3. Tak for at give dig imod. Fra Nathalie Rattel. Fra Slovakia, Alexandra. And here he comes from Switzerland, Ostensweet, Stefan. Julia Abel fra Danmark, very welcome to Brøndby. Og Katrine Bell, ligeledes fra Danmark, det var jeres team nummer 3. Tag rigtig godt imod vores team, Camille fra Italy. Fra Slovakia, Dominika. Dominika. Michaela from Switzerland, very welcome to the Danish Championship. Fra Danmark og fra Vejle, velkommen til Nicole. Og på hjemmebane hele dagen i dag har vi dommer nummer 20, Lonnie Henkel. Til at lægge alle disse karakterer sammen, tag godt imod vores beregnerteams. Dagen 1, Jimmy og Christian. Vi vil godt se jer inde på gulvet, de her. Sådan ser de altså ud med bentøjet også. På bane 2 har vi Eva og John. Bane 3 står Mogens og Carsten sig. Og på bane 4, Jeanette og Paul. Damer har jeg heldigvis tre stærke damer. Lena Neben, Anne-Biette Aagaard og Kirsten Dan Jensen. Så de vil heldigvis være at hjælpe mig bag til. Hele dagen igennem skal vi høre fire kvindelige røster. Tag godt imod Miriam, Lene, Susanne og Mette. Speaker-teamet på i dag. Og vi er igen så heldige her i år at have Carsten Petersen, vores superfotograf. Og jeg ved, der ligger visitkort, hvor man kan gå ind og se de mange billeder, han tager. Og han starter lige nu med at få et fælles foto her af alle dommer og officials, mens vi stadigvæk ser rigtig godt ud. Så Katrine Bell, du dirigerer lige information. Samtidig kan jeg berette, at Sportsweb vil være her hele weekenden, og I kan gå på DDD-TV og så hjem til mormor og morfar, farmor og farfar. Skynd jer ind og se jer i Brøndbyhallen. Så det hele vil være live, så og spred rygten, gå på de personlige medier af alle art, så må vi være der. Er vi der, Carsten? Ja, så skal vi jo have det helt perfekt. Er I ellers klar?
but the girl's foot should never be placed. Velkommen alle sammen, så er vi klar til at starte. Yeah! Kan I høre musikken? Nå godt, for han var lige ved at blive rigtig sur og tosset. Anders Thomsen vil sørge for musikken i hele arrangementet igennem. Giv ham en ordentlig hånd. Så skal vi i gang. På bane 1, der skal vi se en minibørn begynder, og I kommer ud på gulvet alle sammen til en præsentation. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Og her på bane 2, der skal vi begynde med børn 1 begynder, og det første vi skal se på gulvet til en præsentation, det er nummer 11, 13, 14, 15, 16, 17, 18 og 19. Og bane 3, vi skal se begynder børn 2 række. Første pulje i præsentation er nummer 24, 25, 26, 27, 28 og 31. Seks grupper. Og her på bane 4, der skal vi se minibørn rekruttering. Vi har fire grupper. Det er 40, 41, 42 og 43. Ja, giv dem en rigtig stor hånd. Og jeg tror, vi er klar på alle baner. Værsgo. Og tusind tak til jer. Så kommer I ind om lidt i jeres indledende runde. Så skal vi se rekruttering børn 2 her på bane 1. Og vi skal se de første. Det er nummer 36, 38, 55, 56, 57, 58 og 60. And for the judges, it's a presentation. Og her på bane 2 fortsætter vi med børn 1 begynder. Og nu skal vi se nummer 20, 21, 22, 23, 1226, 1237, 1231 og 1232. Værsgo. Og bane 3, anden pulje, vi begynder børn 2, nummer 33, 34, 35, 37 og 1252. Fem grupper ind på gulvet.
På bane 4, der skal vi nu se børn 1 rekruttering. Her har vi 9 grupper. I kommer alle ud på gulvet. Det er gruppe nummer 44, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 53 og 1275. Brug helt gulvet også heroppe ved mig. Værsgo. Anden pulje i børn 2 rekruttering præsentation. 61, 63, 64, 65, 66, 67, 68 og 69. Kom I frem. På bane 2 fortsætter vi med børn 1 talent. I er 5 grupper. Det er nummer 45, 70, 72, 73 og 74 af næste presentation. Bane 3. Her skal vi se talent børn 2. Første pulje præsentation nummer 75. 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82 og 83. På bane 4, der skal vi nu til børn 2. Superkonkurrence 4 grupper. 108, 110, 111 og 112. Tusind tak til jer. Så har vi ikke flere præsentationer her på bane 1. På bane 2 har vi endnu en præsentation, og det er i børn 2 konkurrence. Og vi skal se nummer 84, 98, 99, 100, 101, 102, 104 og 105. And for the judges, please cancel 103. Bane 3. Vi skal se nummer 85, 86, 87, 88, 89, 91, 92, 93 og 94. Det var anden pulje i talent børn 2. Over bane 4 holder en kort pause ind til de indledende. Og vi har en præsentationsdans mere på bane 3. Det er i konkurrencebørn 1, hvor vi skal se nummer 95, 96 og 97. Tre grupper. Værsgo.
Tak skal I have. Og så er vi klar til de indledende runder. Vi starter her på bane 1 med minibørn begynder. Første pulje er nummer 1, 2, 3, 4 og 5. På bane 2 skal vi tilbage til børn 1 begynder, og vi skal se gruppe nummer 11, 13, 14 og 15. Og bane 3 begynder børn 2, første pulje. 24, 25, 26 og 27. Fire grupper kommer ind på gulvet. Og her på bane 4, der skal vi nu til minibørnrekrutering. Vi havde fire grupper kom ud på gulvet. 40, 41, 42 og 43. Og så kan jeg lige fortælle, at I er gået direkte i finalen, så der ses vi igen først der. Værsgo. Tusind tak til jer. På bane 1 skal vi se nummer 6, 7, 8, 9 og 10. Og på bane 2 fortsætter vi med nummer 16, 17, 18 og 19. Bane 3, vi skal se nummer 28, 31, 33 og 34. Og her på bane 4, der skal vi nu til børn 1 rekruttering, første pulje. Det er gruppe nummer 44, 46, 47, 48 og 49. Værsgo til jer. Tusind tak til jer. På bane 1, der skal vi nu i gang med børn 2 rekruttering. Og første pulje, vi skal have på gulvet, er nummer 6, 55, 56 og 57. På bane 2 fortsætter vi med nummer 20, 21, 22 og 23. Værsgo. Bane 3, sidste pulje, I begynder børn 2, nummer 35, 37 og 1252. Og på bane 4 skal vi også til den sidste pulje her i børn 1 rekruttering.
Det er 50, 51, 53 og 1275. Værsgo. Tusind tak til jer. På bane 1 skal vi se nummer 58, 60, 61, 63 og 64. Og her på bane 2 er det sidste pulje i børn 1 begynder. Det er 1226, 1227, 1231 og 1232. Og så skal børn 1 talent holde sig klar. Bane 3, vi skal i gang med talent børn 2 rækken. I er delt i fire puljer, og vi skal først se nummer 75, 76, 77, 78 og 79. Og på bane 4, der skal vi nu til børn 2 superkonkurrence. Vi havde fire grupper kommet ud på gulvet. 108, 110, 111 og 112. Og da I er fire grupper, så betyder det, at vi ses i finalen, for I er alle gået direkte i finalen. Værsgo. I skal danse en tur. I er gået direkte i finalen. Bane 3, anden pulje talent børn 2, nummer 80, 81, 82, 83 og 85. Fem grupper. Og på bane 4, der venter vi på nogle mellempuljer, så vi holder en kort pause her. Værsgo til de andre baner.
Så skal være sidste pulje på bane 2. Det er nummer 101, 102, 104 og 105. Og sidste pulje på bane 3 i talentbørn 2. Vi skal se 91, 92, 93 og 94. Og så er det konkurrencebørn 1, danserne, der skal holde sig klar til bane 3. Tak. Bane 3, sidste pulje i indledende runde, konkurrencebørn 1 danserne i en direkte finale, nummer 95, 96 og 97. Det var godt. Vi er der. Værsgo. We'll be right back.
Tak skal I have. Om et øjeblik er vi klar til mellemrunder. Så er vi klar til nogle mellemrunder. På bane 1 der starter vi mellemrunden i minibørn, begynder mesterrække, og på gulvet skal vi se nummer 1, 3, 4 og 5. I anden pulje, som skal holde sig klar bagefter, er det nummer 7, 8, 9 og 10. Direkte til finalen er gået grupper med nummer 2 og nummer 6. And for the judges mark 1, 2, 3. Og på bane 2 starter vi med børn 1, begynder A-rækken. I A-rækken er kommet følgende dansere. 11, 13, 14, 17, 18, 21, 1231 og 1232. Prøv at komme på gulvet alle sammen. Bane 3 begynder børn 2. Der er tre grupper, der er gået direkte til finalen. Det er nummer 28, 31 og 37. Og I skal ikke komme ind og danse nu, men I skal med i finalen lige om lidt. Så har vi 8 grupper tilbage. De skal ind og danse en mellemrunde. Her skal vi først se nummer 24, 25, 26 og 27. I kommer ind på gulvet. Og dem, der holder sig klar til anden pulje, det er nummer 33, 34, 35 og 1252. Og herovre på bane 4, der skal vi til børn 1 rekruttering. Vi skal se første pulje på gulvet. Det er gruppe nummer 44, 46, 47 og 49. Kom I ud på gulvet. Fire grupper. Næste pulje, som holder sig klar, det er gruppe nummer 50, 51 og 53. Direkte i finalen er gået gruppe nummer 48 og 1275. Men her skulle vi meget gerne have fire grupper. 44, 46, 47 og 49. Mangler en gruppe. Her på bane 2, ved hvad der dele ved jeg lige en gang, fordi I står alle sammen dernede. Så de første, der skal blive på gulvet, det er nummer 11, 13, 14 og 17. Og I andre, I kan komme herop til mig. Kom, I stille jer herop. Så tror jeg, vi er klar på alle baner. Værsgo! Just.
bane 1 skal vi så se nummer 7, 8, 9 og 10. Kom I frem. Og her på bane 2 er vi også bare helt klar. Værsgo, Peter. Bane 3, vi skal se nummer 33, 34, 35 og 1252. Og på bane 4 skal vi se den sidste bud i børn. Et rekrutering. 50, 51 og 53. Sørg for at fordele jer rigtig godt. Brug hele gulvet også heroppe også. Der er masser af plads. Værsgo. Der skal vi nu se mellemrunden i børn 2 rekruttering A-række. Første pulje, vi skal have på gulvet, er nummer 56, 57, 58 og nummer 64. Anden pulje, som skal holde sig klar bagefter, er 66, 67 og 68. Og på bane 2 fortsætter vi så med mesterrække i børn 1 begynder. I 8 grupper, og de første 4 grupper, vi skal se, det er nummer 15, 16, 19 og 20. Og så skal nummer 22, 23, 1226 og 1227 holde sig klar. På bane 3 skal vi nu se talentbørn 2-danserne. I er delt i en mesterrække og en A-række. Vi skal have A-rækken ind på gulvet først. Første pulje hedder 75, 76, 78, 80 og 81. Og dem, der holder sig klar til at danse anden pulje, det er nummer 83, 86, 91 og 92. Og på bane 4, der holder vi en pause indtil finalerne. Men jeg tror, alle tre andre baner er klar. Værsgo. På bane 1 skal vi så se anden pulje i børn 2 rekruttering A-række nummer 66, 67 og 68. På bane 2 skal vi også se anden pulje i mesterrækken, og det var nummer 22, 23, 1226 og 1227. Og bane 3, anden pulje, talent børn 2 A-række, 83,
86, 91 og 92 kommer på gulvet. Værsgo. Tusind tak til jer. På bane 1 skal vi så se mellemrunden i børn 2 rekrutteringen mesterrække. Første pulje, vi skal have på gulvet, er nummer 36, 38, 55 og 60. Anden pulje, som skal holde sig klar, er nummer 61, 63, 65 og 69. Og på bane 2 fortsætter vi med børn 2 konkurrence. Vi har en mellemrunde med 7 grupper. De første 4 grupper, vi skal se, er 84, 98, 99 og 101. Og næste pulje, der skal holde sig klar, er 102, 104 og 105. Direkte til finalen er par nummer 100. Talentbørn 2 mesterrække på bane 3. Der er 9 grupper. Vi skal se nummer 77, 79, 82, 85 og 87 i første pulje. Og dem, der holder sig klar til anden pulje, det bliver 88, 89, 93 og 94. Og vi er der. Værsgo. Tak til jer. Så skal vi se sidste pulje i børn 2 rekruttering mester mellemrunde 61, 63, 65 og 69. Kom I frem. Og på bane 2 fortsætter vi med mellemrunden i børn 2 konkurrence. 102, 104 og 105. Værsgo. Bane 3. Vi skal se 88, 89, 93 og 94. Og det er sidste runde her i mellemrunden på bane 3. Værsgo. I'm happy you're trying to my vibe. Oh, oh, oh.
iPhone camera flashing. Please step back, it's my style, you're cramping. You here for long, oh no, I'm just passing. Do you wanna drink? Nah, thanks for asking. Tusind tak til jer, og på bane 1, der venter vi nu på, at vi skal i gang med nogle finaler om lidt. Og det gør vi også på bane 2. Så er vi klar til nogle finaler. Er I klar til nogle finaler derude? Jeg synes, I er så stille. På bane 1 skal vi se finalen i minibørn begynder. Mesterrække. 5 grupper har vi i finalen. Det er nummer 1, nummer 2, nummer 4, nummer 6 og nummer 9. Kom I frem. Og her på bane 2 er vi også klar med en masse flotte finaler. Vi starter med børn 1 begynder A-rækken. Nummer 11. Nummer 17, nummer 18 og nummer 21. Værsgo at komme på gulvet. Og bane 3 begynder børn 2. Finalen skal danses af nummer 24, 26, 28, 31, 35 og 37. Og her på bane 4, der er vi mere end klar til finale, er vi ikke også? Jo, vi skal se. Finale i minibørnrekrutering. Gruppe nummer 40, 41, 42 og 43. Så tror jeg, vi er klar. Værsgo.
til jer. Så skal vi se finale børn 2 rekruttering A-række, og der er fire grupper i finalen. Det er nummer 57, 58, 66 og 68. På bane 2 er vi kommet til børn 1 begynder mesterrækken. Vi skal se fem grupper. Nummer 15, 16, 19, 1226 og 1227. Værsgo. På bane 3, talentbørn 2 finale i A-rækken. 76, 81, 83, 91 og 92 skal komme på gulvet. Fem grupper. Op på bane 4, der skal vi nu til børn 1 rekruttering. Vi skal se gruppe nummer 46, 47, 48, 50 og 1275. Fem grupper. Brug helt gulvet også heroppe ved mig. Værsgo. På bane 1, der venter vi lige en omgang, og så tager vi børn 2 rekruttering mesterrække efter næste pulje. På bane 2 fortsætter vi med børn 1 talent. I finalen skal vi se 45, 70, 72, 73 og 74. Hver score kom på gulvet. Talent børn 2 mesterrække finale skal danses af nummer 77, 79, 87, 89 og 94. Fem grupper. Kom bare lidt længere bagud. Træk en lille smule bagud, så I får noget mere gulv. Og her på bane 4, der holder vi lige en kort pause, så vi slutter af på alle banerne med de sidste finaler. Men værsgo til de andre baner. Tak til jer. På bane 1, der skal vi nu se finalen i børn 2 rekruttering mesterrække. Vi skal se nummer 38, nummer 55, 65 og 69. På bane 2 skal vi have finale i børn 2 konkurrence. Nummer 84,
98, 100, 102 og 104. Og når vi så har fået alle ind på gulvet på alle baner, så vil jeg bare lige orientere om, at vi filmer finalerne og lægger op på de sociale medier, så vi skal have alle til at klappe og alle til at huse, så vi får en rigtig god stemning på videoen. Bane 3, finalen i konkurrence børn 1. Tre grupper, 95, 96 og 97. Og her på bane 4, der skal vi også til den sidste finale. Børn 2, superkonkurrence. Vi skal se 108, 110, 111 og 112. Hvad siger I, publikum? Skal vi ikke op og stå? Og sætte et rigtig flot punktum her for Danmarks mesterskabet i disco børngrupper. Jeg tror, vi er klar. Værsgo. Tusind tak til jer. Så går der et kort øjeblik, og så skal vi i gang med nogle præmier.
Så skulle vi være klar med nogle præmier, og nu når man kommer ind på gulvet, så er det bag ved flagene, vi lige har sat ud på gulvet. Ikke også? Så bag ved flagene. Ja. Numsen bag ved flagene. Fordi der skal også være plads til dem, der skal op og tage billeder. Okay. Og så venter I med at gå op og tage billeder ind, til alle har fået præmier. Godt. Resultatet i minibørn begynder mesterrække. Der skal vi jo kåre en Danmarksmester jo. Og førstepladsen og guldet går til gruppe med nummer 2 fra Søborg. Sølv går til nummer 6 fra Næstved. Bronze til nummer 9 fra Sakskøbing. Fjerdepladsen til nummer 1 fra Søborg. Og femtepladsen til nummer 4 fra Nibe. Og så må man gerne komme op og tage billeder. Hvor ser I godt ud og smiler det hele der. Jeg tror, vi er ved at være der. Tillykke til jer, så må I gerne hoppe ned igen. Så er det resultatet i børn 2 rekruttering A-række. Førstepladsen bliver vundet gruppe med nummer 58 fra Ballerup. Andenpladsen til nummer 57 fra Næstved. Tredjepladsen til nummer 66 fra Greve. Og fjerdepladsen til nummer 68 fra Haslev. Og værsgo at komme ind og tage billeder. Jeg tror, vi er ved at være der. Tillykke til jer, så må I gerne hoppe ned igen. Så er det børn 2 rekruttering mesterrække. Det er her, vi skal kåre en Danmarksmester i rekruttering børn 2. Guldet går til gruppe med nummer 55 fra Solrød. Sølvet til nummer 38 for Brøndby Øster. Bronze til nummer 65 for Hillerød. Og fjerdepladsen til nummer 69 for Holbæk. Og så må I gerne komme ind og tage billeder.
Jeg tror, vi er ved at være der. Tillykke til jer, og så skal resultaterne på bane 2, vi skal i gang med. Ja, det bliver spændende her på bane 2. Begynder vi med børn 1 begynder A-rækken. Og vinder i A-rækken, det bliver gruppe nummer 17 fra Tostrup. På anden pladsen kommer gruppe nummer 18 fra Tostrup. På tredje pladsen kommer nummer 11 fra Ringsted. Og fjerde pladsen går til nummer 21 fra Greve. Og vask at tage billeder. Tak til jer, og tak til A-rækken. Og I vil simpelthen ikke ned og præmieskærmen igen, eller hvad? Det var godt. Vi fortsætter med mesterrækken, børn 1 begynder, og vi skal få en Danmarksmester, og det bliver gruppe nummer 1226 fra Søborg. Sølvmedaljen går til nummer 1227, ligeledes fra Søborg. Bronzemedaljen går til nummer 15 fra Hillerød. Fjerdepladsen til nummer 19 fra Tostrup. Og femtepladsen til nummer 16 fra Kongens Lyngby. Værsgo til billeder. Tillykke til jer. Og vi fortsætter med børn 1 talent. Danmarksmester i børn 1 talent, det bliver gruppe nummer 72 fra Tostrup. Ja, det er dejligt at se, hvor glade I bliver. Sølv går til nummer 45 fra Brøndby Øster. Bronzemedaljen går til nummer 73 fra Hatting. Fjerdepladsen til nummer 70 fra Aalborg. Og femtepladsen til nummer 74 fra Odder. Pas på at tage billeder.
Tillykke til jer. Og vi har en finale tilbage her på bane 2, og det er børn 2 konkurrence. Vi skal kåre en Danmarksmester, og det bliver gruppe nummer 100 fra Tostrup. Ja, det var flot. Sølvmedaljen går til nummer 98 fra København. Bronzemedaljen går til nummer 104 fra Tostrup. Femtepladsen går til nummer 102 fra Aalborg. Og femtepladsen til nummer 84 fra Hillerød. Værsgo til billeder. Tillykke til jer. Ja. Så er det resultater fra bane 3. Begynder børn 1, Danmarksmester i denne række, det blev par nummer 28 fra Søborg. Sølvmedalje går til nummer 37 fra København. Bronzemedalje til nummer 31 fra Søborg. En fjerde plads til nummer 26 fra Frederiksberg. Femtepladsen til nummer 35 fra Lyngby. Og sjettepladsen til nummer 24 fra Hillerød. Og værsgo, I må gerne have lov at komme ind og tage billeder af nogle mennesker. Tillykke til jer. Og vi trækker væk fra gulvet igen. Så havde vi talent børn 2-rækken på bane 3. Her har vi en A-række. Vinder i A-rækken, det blev nummer 76 fra Hillerød. Anden pladsen gik til 92 fra Albertslund. En tredje plads til nummer 81 fra Næstved. Fjerde plads til nummer 83 fra Tostrup. Og femte placering til nummer 91 fra Herlev. Værsgo, I må gerne komme ind og tage billeder.
Tillykke til jer. Talent børn 2. Mesterrække. Danmarks mester i denne række, det blev nummer 79 fra Søborg. Sølvmedaljen til nummer 77 fra Solrød. Bronzemedalje til nummer 87 fra Tostrup. En fjerde plads til nummer 94 fra Hillerød. Og en femte plads til nummer 89 fra Bøborg. Værsgo at komme ind og tage billeder. Tillykke til jer. Vi trækker lidt væk fra gulvet, og så skal vi nemlig have den sidste række fra bane 3. Det er konkurrence børn 1-danserne. Danmarks mester i denne række, det blev nummer 96 fra Solrød. Sølvmedalje til nummer 95 fra Brøndby Øster. Og bronzemedalje til nummer 97 fra Herlev. Og værsgo at komme ind og tage billeder. Stort tillykke til jer, Pia. Tak skal I have. Så har jeg nogle gode resultater her fra bane 4. Vi starter med at kåre Danmarksmesteren i minibørnrekrutering. Vinder her bliver gruppe nummer 43 fra Brøndby Øster. Andenpladsen går til gruppe nummer 42 fra Brøndby Øster. Tredjepladsen går til gruppe nummer 41 fra Tårnby. Og fjerdepladsen går til gruppe nummer 40 fra Næstved. Ja, værsgo og træde frem. Stort tillykke til jer, piger. Tak skal I have. Så skal vi til børn 1 rekruttering. Vinder og hermed Danmarksmester bliver gruppe nummer 1275 fra Brøndby Øster.
Andenpladsen går til gruppe nummer 48 fra Solrød. Tredjepladsen går til gruppe nummer 47 fra Albertslund. Fjerdepladsen går til gruppe nummer 46 fra Hillerød. Og femtepladsen går til gruppe nummer 50 fra Solrød. Træd I bare frem og få et fantastisk billede. Ja, det kræver os op, piger. I skal jo smile helt op til øjnene. Må jeg se, om I kan det? Det bliver nogle fantastiske billeder, det der. Stort tillykke til jer. Tak skal I have. Og så skal vi kåre den sidste pulje og gruppe her i børn disco grupper. Vi skal til børn 2 superkonkurrence. Vinder og hermed Danmarksmester 2018 går til gruppe 112 fra Nykøbing. Andenpladsen går til 111 fra Nykøbing. Tredjepladsen 108 fra Brøndby Øster. Og fjerdepladsen 110 fra Hatting. Og kan I så også smile, for nu glimrer I så flot med jeres flotte discodragter. I kan måske smile helt op til ørerne. Stort, stort tillykke til jer. Tak skal I have. Så holder vi en kort pause, inden vi går i gang med soloerne. Kom op til beregnerne, hvis I har nogle ændringer eller afmeldinger. Og vi regner med at starte 11.15. Så vi starter altså et kvarter før annonceret. Så vær klar 11.15. Ved I hvad? Vi er da helt glemt, vi skal da have alle Danmarksmesterne ud. Vi skal da have en æresrunde af alle Danmarksmesterne. Læg lige jeres medalje, giv den lige til mor og far eller sidemanden. Og så skal vi have jer alle sammen ud, alle dem, der er kåret som Danmarksmester. Ej, hvordan kunne jeg glemme det? I spreder jer bare på alle banerne, det er ligegyldigt, hvilken bane I står på. Er I klar? Det tror jeg. Værsgo, de nykårede Danmarksmester 2018. Ja, skal vi ikke give dem en stor hånd? Stort tillykke til jer alle sammen. Og jeg gentager lige, har I ændringer eller afmeldinger, kom op til beregnerne, for vi starter i kvarter før, der står i tidsplanen, så vi starter 11.15.
Og der starter vi jo selvfølgelig med soloerne.